velkommen til den her video. I dag er vi min storesøster Sif med. Hej. Hun er så. I dag skal vi altså konkurrere i det her spil, der hedder Snow Road 3D. Okay, jeg har aldrig prøvet at gøre det på sådan en her computer, så det er sikkert, det godt være til brugt trykke. Du skal trykke mellemrum for det. Right. Men lad os se, om det faktisk er Min rekord på min computer, på min skolecomputer, er 87 meter. Han tager 11. Jeg skal tage 11. Prøv at se det her. Crazy. Du kommer over mig. Du kommer bare på mig. Hvordan gør du det der? Og jeg har lært at stille sit kamera, sådan, så man faktisk kan se noget. Ja, så det er ikke dårlig kvalitet nu. Det ser fantastisk, det ser ud nu. Jeg sidder faktisk og kigger på iPad'en, og ser, hvordan det ser. Nej! Jeg fik 19. 19! Det er allerede over nu din bedste 19, jo. Okay, vi bytter plads. Vi kunne også hey, så jeg rykker lige. Vi kunne også tage 2 battles hver, så kunne vi se, om Fint. den faktisk kunne blive god. Fint. Kan vi se? Jeg skal ikke synge det. Vi kan offentlig YouTube. Ja. Jeg er altid på fuld YouTube. 3, Okay, skal vi se, om jeg kan slå 3? Ej, det bliver en hård en at slå. Hold da kæft. Prøv lige at slå. Den er hård at slå, det kan jeg nemlig. Prøv at slå 19, og så skimmer du. Skal jeg prøve at slå 19? Okay, det kan jeg. Så jeg kan give dig en god high score, så hvis nogen spørger, så har du en 87. Det er hendes high score. Ja, det er min high Hvordan score. er din high score så 87? Det kan jeg ikke finde ud af. Jeg spiller det i timerne, derfor. Ja, jeg kunne finde på at spille det i timerne, men Louise er altid så kort tid væk, at jeg kan. Jeg har jo heller ikke. Nu har jeg slået 19, eller det har jeg ikke. Nu har jeg 19, nu har jeg 20. Og gør du. Nej! 24! 24! Jeg fik 2 gæt. Se om du kan slå 24. Det kan jeg ikke. Men nu prøver vi lige. Jeg glemmer, at vi er på kamera. Jeg skal ikke synge. Det er for dyrt, var det? Nej, jeg kan altså ikke finde ud af det her. Nej! Det gør jeg ikke. 3, det er en crazy score. Han har slået. Det har han ikke. Det fik. Nej, hvordan? Slap af. 7, skal jeg prøve igen? My turn. Men jeg fik også 2 gifts. Jeg fik også 2 gifts. Fedt. Jeg fik 2. Se, nu får jeg dig op på en rigtig fed high score, som vi kan vise dine venner. Så du bliver... Skriv også lige ned i kommentarfeltet, hvem der er sejst. Obviously mig, fordi jeg har... Det gik ikke det der. Jeg fik 3 kalkele om mig. Jeg fik 24. Ja, okay. Men jeg har også sådan 500 plays på min spil. Jeg har kun 160. Ja, og din rekord er 11. Nej, det er rekord er faktisk 24. Nej. Jo, den er. Nej. Min rekord er 24. På en måde, min. Så kommer de crazy. Det er crazy. Jeg trykkede på den. Jeg havde den, når jeg trykker på hopknappen, og den ikke hopper. Det har jeg aldrig fundet. Nej, der var 3. Det går ikke. Du har været død der. Men det var jeg ikke. Jeg har overlevet, og jeg har 25. Er banerne uendelige? Ja. Nu får jeg ordentligt mange hejsgårde. Ja. Du får 30, så jeg er 30. Hvordan hvis du får over 87 nu? Så du slår din hejsgårde. Ja, det havde da været rigtig fedt. Okay. Men det ville stadig være irriterende, så kunne jeg ikke lære mig. Okay, nej. Jeg fik 39. 39! Så kan jeg jo ikke slå. Det var trist. Men du fik kun 1 gift. Lige ved at du ikke lige fik lige så mange gift. Jeg begynder at blive god. Jeg er kun til det. Jeg begynder at blive god. Der var du fløde. Hvordan var... Ej, okay. Au. Han kører over min fod. Han kører over min fod med sin pistol. Det var ikke mig. Du får ikke en arm. Ja. Nej. Det gør jeg. Jeg tager den. Du skal ikke. Jamen, jeg fik den her, mand. Nu fik du en arm. Altså, jeg er helt klart 16 ned. Det er jo... Siger personen, hvis rekord er 11. Stop nu, jeg har 500.000 subscribers. Altså, jeg mener 42. Nej, det har du ikke set. Er det 42? Okay, og jeg har sådan 200. Eller noget 200. Really? Du Ja. bliver nødt til at gå ned, ikke? Jeg Kom ved så ikke, op og Willy. skrive, jeg sejrer en. Hvem fuck er Willy? Det er William. Undskyld, William. William, gå lige ned, ikke? I kommentarfeltet og skriv,
Det er kun fordi, jeg er din ven. Jeg kan få mine venner til at skrive jeres size. Så. Og by the way, se mig, jeg er 30. Nej, det kan jeg så ikke. Jeg har 29. Men du fik 3. Nej, nu er vi færdige. Jeg sagde 1 runde. Men så tager jeg den sidste runde. Han tager den sidste runde. Fordi så er det færre. Fordi du startede. Ej, se. Og nu er det helt sikkert bare mig, der... Nu kommer han til at slå min rekord på 20. Måske ikke. Måske ikke alligevel det. Og det går helt fedt. 8, 9, 10, 11. Kan vi slå 11? Jeg slår Jeg skal slå sin rekord. Nu har han 14. Og nu kommer du her. Det er ikke godt, Esben. Jeg er ligeglad. Ej, wow. Crazy. Hvad vil du slå den rekord i den video? Så har jeg vundet den jo. Nej, det var trist. Ej, 25! 25 er stadig sejt. Se vand. Hej hej, vi ses i en anden video. Hej.